Her er 5 ting, du ikke vidste om Mithridates den 6. af Pontus. Først, han tog små doser af alle kendte giftstoffer dagligt fra barndommen. Dette gjorde ham bogstaveligt talt immun over for morderforsøg gennem gift. For det andet, han kunne tale alle 22 sprog i sit mangfoldige rige flydende. Han havde aldrig brug for tolke, når han kommunikerede med sine undersåtter. For det tredje, da han endelig stod over for nederlag, forsøgte han at forgive sig selv. Men hans immunitet gjorde det umuligt at dø, så han måtte bede en keltisk livvagt om at stikke ham ned. For det fjerde, han orkestrerede asiatiske vesper, hvor han samtidig dræbte 80.000 romerske civile. Alt sammen på en enkelt koordineret dag på tværs af Lille Asien. For det femte, hans personlige modgiftformel var så effektiv, at da Rom endelig erobrede den. De brugte den som grundlag for universelle modgifte i århundreder. Deres største fjendes viden blev essentiel for romersk medicin. Hans arv reddede flere liv, end hans krige tog.